Det er en af de helt store aftener i dansk fodbold, de skal være med til her i Københavns Idrætspark. Modstanderen er selveste spillets opfinder England, og kampen, som de sikkert ved, et led i Europaturneringen for landshold, hvor slutkampene skal spilles i Italien om 2 år. 30 deltagende hold er fordelt i 7 grupper, hvorfra kun vinderne sammen med Italien danner de 8 hold i slutrunden i 1980. Danmark er i gruppe 1 med foruden England er det Air, Nordirland og Bulgarien. Vi mødte jo Air her på banen den 24. maj og spillede 3-3. Air har netop her i eftermiddag spillet uafgjort endnu en gang, denne gang mod Nordirland. Men nu gælder det altså de engelske superstjerner. Og det er disse 11 superstjerner, som begynder kampen for England. Det er alle sammen velkendte navne fra både tv-skærm, både fra engelsk fodbold og vel også fra Europafodbold. Hvad mener de for eksempel om målmand Ray Clemens fra Liverpool, Phil Neal fra Liverpool, nummer 5 Dave Watson fra Manchester City, nummer 6 anfører for Liverpool Emlyn Hughes, og nummer 3 Mick Mills, der jo var anfører, da Ipswich vandt den engelske pokalturnering i år. På midtbanen nummer 4 talentet Ray Wilkins fra Chelsea, og så superstjerner over alle superstjerner Kevin Keegan fra Hamburger Sportverein, og med nummer 10 Trevor Brooking fra West Ham. Og i angrebet nummer 8 Steve Coppell Manchester United, nummer 9 topscoreren i engelsk fodbold Bob Latchford fra Everton, og nummer 11, et af de største talenter i engelsk fodbold i mange år, Peter Barnes fra Manchester City. Og overfor det har vi det bedste danske hold, vi vel nogensinde har kunnet mønstre. Der mangler faktisk kun Henning Jensen fra Real Madrid. Her er vores spillere. Nummer 1, Birger Jensen fra FC Brugge. I det bagerste forsvar, nummer 2, Flemming Nielsen OB, der spiller sin anden landskamp, så rekordholderen med hensyn til landskamp. Nummer 3, Henning Munk Jensen. Nummer 4, Per Røntved, og nummer 5, Søren Lerby, der jo scorede det udlignende mål i landskampen mod Air den 24. maj. På midtbanen, nummer 6, Frank Arnesen, Ajax Amsterdam, nummer 7, Flemming Lund fra Düsseldorf, og nummer 8, Carsten Nielsen, Borussia Mönchengladbach. Og i angrebet, vel nok Europas, eller i hvert fald kåret som Europas bedste fodboldspiller, Allan Simonsen, Borussia Mönchengladbach. Med nummer 10 var det Benny Nielsen, og med nummer 11, Jørgen Christensen. Og det er netop Allan Simonsen, de har i billedet her. Det er manden, englænderne frygter mere end nogen anden på det danske hold. Han slog jo netop Kevin Keegan i kampen om titlen Europas bedste fodboldspiller 1977. Eksperter fra hele Europa kårede ham i december måned til Europas bedste fodboldspiller. De 2 anfører for England til venstre var det Emlyn Hughes, og til højre Per Røntved for Danmark. Dommeren Adolf Prokop fra DDR. Han var med ved verdensmesterskaberne i Buenos Aires, hvor han dømte en enkelt kamp, nemlig kampen mellem Holland og Peru, som sluttede uafgjort 0-0. Og det er nummer 9, Bob Latchford for England. Centerforward, der skal give bolden op. Han var topscorer i engelsk fodbold i sidste sæson, scorede i alt 32 mål, hvilket indbragte ham en pris på 100.000 danske kroner, som han retfærdigvis delte med sine medspillere. Ved siden af ham, Kevin Keegan, tidligere Liverpool. Sidste år blev han solgt til Hamburger Sportverein. Han kostede 5 millioner kroner. Og det er manden, vi først og fremmest skal passe på. Og opgaven er lagt i benene, må man nok sige, på nummer 7 på det danske hold, den lille Flemming Lund fra Fortuna Düsseldorf. Kampen i gang. England er nok favoritter. Men lad os se, vi klarede os jo aldeles glimrende den 16. august her på banen mod Sverige. Nummer 5 her, Søren Lerby. Fløjtet for frispark, sparkes af Phil Neal, nummer 2. Et til nummer 4, Ray Wilkins. Et tilbage til Emlyn Hughes, nummer 6. Allan Simonsen. Jørgen Christensen, nummer 11. Så gået med her er nummer 8, Carsten Nielsen. Burde nok have frispark på den eftertakling. Men nummer 5 er Dave Watson, Manchester City, tilbage til målmand Ray Clemens. Der er totalt udsolgt, det vil sige 48.000 tilskuere, hvoraf i hvert fald et par tusind kommer fra England.
Vi ved, at DBU har solgt 1900 billetter i England. Og de engelske tilskuere sætter absolut deres præg herpå. Kevin Keegan til Steve Coppell. Kampens første hjørnespark. Der har kun spillet godt og vel et minut. Og det er nummer 10, Trevor Brooking, der skal sparke. Nummer 11, Peter Barnes. Og bolden er vinket over baglinjen. Vi skal passe på englænderne ved hjørnespark. Dave Watson, nummer 5, går meget ofte med frem. Meget hovedstødstærk. Det er også Bob Latchford, nummer 9. Og Trevor Brooking, nummer 10, der sparker hjørnesparket. Birger Jensen spiller sin 15. landskamp i dag. Han var skadet, da vi mødte Sverige for en måneds tid siden. Her er det Carsten Nielsen med nummer 8 fra Borussia Mönchengladbach. Det Danmark først og fremmest skal passe på, er ikke at komme til at løbe om kap med englænderne. De er fysisk stærkere end de fleste af vores spillere, og de er formentlig også hurtigere. Nummer 8, Steve Coppell. Godt, Birger Jensen. Og den ramte Røntved på vejen, men Birger Jensen var klar til det. Nummer 6, Frank Arnesen, frispark. Og nummer 2, Phil Neal. Nej, vi skal ikke forsøge at spille så hurtigt, som englænderne gør. Vi skal heller ikke forsøge at spille høje bolde. Forsøge at spille, som vi gjorde mod svenskerne. Holde bolden på jorden. Finde åbningerne flat i det britiske midterforsvar. Se der Per Røntved herover til Flemming Nielsen. Og det var Allan Simonsen, der var med inde på midten. Godt dansk forsøg. Dejlig aflevering af Røntved til Flemming Nielsen. God aflevering. Her kommer han, Flemming. Ser Allan Simonsen inde på midten. Halvflugter over. Arnesen, Jørgen Christensen. Her Røntved. Latchford tager Per Røntved i armen. Dansk frispark. Nummer 10 er Benny Nielsen. Og med nummer 10 hos englænderne Trevor Brooking. Henning Munk Jensen markerer Bob Latchford tæt. Det er klogt. Frank Arnesen. Og så har Jørgen Christensen med i venstre side. Kommer der. Og så er Simonsen gået på midten. Ja, det tager noget tid at få nerverne i ro. Fodboldværet er ellers perfekt her. Måske er der stadigvæk lidt fugtighed i banen efter regnen de tidligere dage. Næsten ingen vind. Her Kevin Keegan. Og frispark af Henning Munk Jensen. Frispark, der er tæt på at give advarsel, vil jeg mene. Dommeren altså Adolf Prokop fra DDR. Her skal vi passe på skud fra Trevor Brooking. Der står der med nummer 10. Kevin Keegan med nummer 7. Den danske mur skal længere tilbage. Watson, der var med frem med nummer 5.
Wilkins nummer 4, Trevor Brooking. Godt fuldt med ham af Carsten Nielsen. Frispark, engelsk frispark. Nej, det blev dansk frispark. Det var Mick Mills, der blev sendt væk fra bolden af dommer Prokop. Ja, han taler både engelsk og tysk, dommeren, og det vil absolut være en fordel i denne kamp. Nielsen deroppe og angriber Watson. Og så er der Allan Simonsen og Mills. Ja, Allan Simonsen ville have hjørnespark, men der er dømt målspark. Der er spillet 7 minutter af kampen. Stadig 0-0. Men det godt dansk forsøg har der været, og så Allan Simonsens skud lige over det engelske mål efter 3 minutter. Ray Clemens. Mick Mills, nummer 3. Kevin Keegan med sin skygge. Flemming Lund, der har til opgave at følge Keegan i hælene hele kampen igennem. Forsøger at forhindre ham i at blive organisatoren af det engelske spil. Brooking, Peter Barnes. Stort frispark. Og Watson imod Carsten Nielsen. Brooking. Bakken Phil Neal. Og Søren Lerby, som egentlig går rundt med en mindre skade i lysken, men har meldt sig klar til kampen. Brooking. Frispark begået af nummer 8, Carsten Nielsen. Youth. Mick Mills til Barnes. Og så er det, vi skal passe på de høje bolde her. Det er Steve Koppel til sidst. Og det er med nummer 8, og det er Søren Lerby, der har til opgave at tage fat i ham. Allan Simonsen. Jørgen Christensen. Kolossalt arbejde, han laver, Allan Simonsen. Han er her, det er alle vegne, sådan som vi kender ham fra Borussia Mönchengladbachs hold. Det er også nødvendigt, men han er også meget bevægelig. Den eneste måde, vi kan splitte dem på, er ved hele tiden at være bevægelig. Allan Simonsen. Det er Røntved. Frispark imod Allan Simonsen, begået af Mick Mills. Han er en hård spiller, Mills. Meget nærgående i sine tacklinger. Frank Arnesen.
Måske lidt køligt i luften i aften, men absolut godt fodboldvejr. Banen perfekt. Lidt blød i overfladen, men det passer, tror jeg, begge hold. Hughes. Keegan. Flemming Lund lige i nærheden af ham. Phil Neal. Koppel. 3 mand ind i feltet. Og han når at redde den, så der bliver hjørnespark. Keegan laver frispark imod Per Røntved. Skubber ham med albuen i brystet. Vi kan se dommeren vinker afværgende. Han er ellers på bolden. Watson nummer 5. Ja, det er godt gået i luften af Henning Nielsen. Han fik jo en storartet debut, Flemming Nielsen, der står der med bolden imod svenskerne, selvom han måtte bæres fra banen 7 minutter før tid. Spillede han aldeles glimrende i sin debutkamp. Benny Nielsen. Wilkins. Peter Barnes. Det er Allan Simonsen, der er med ned at hjælpe forsvaret. Keegan. Kevin Keegan. Og bolden snitter stolpen. Og går bagom Birger Jensen ud til indkast. Virkelig farligt engelsk forsøg. Prøv at se Keegans gennembrud her. Er vinket for offside og også fløjtet. Der er spillet knap et kvarter. Stillingen 0-0, som de har der. England i hvide trøjer og blå bukser. Danmark røde trøjer og hvide bukser. Frank Arnesen. Jørgen Christensen. Klumper for meget i øjeblikket, danskerne. Der er ikke spredning nok i spillet. Alt for mange danskere i nærheden af bolden. Bevæger sig meget mere, komme væk fra hinanden. Barnes. Wilkins. Tilbage til Hughes. Og offside.
og der er også vinket. Det var Keegan, der støtte frem. Men var offside, da Latford hældte ned til ham. Jensen, frispark imod Bob Latford. Ja, Flemming Lund lå helt i ryggen, helt tæt oppe på Kevin Keegan. Det så værre uden det nok var, fordi Keegan lavede en finte samtidig med, at han tog bolden. Men frispark var der under alle omstændigheder. Trevor Brooking, nummer 10, sparker. Og Keegan. Og 1-0 er en kendsgerning. Et mål næsten identisk med det, han scorede i fjor, da England mødte Italien på Wembley. Ser hullet, går ind og snitter bolden i mål forbi Birger Jensen. 1-0 Kevin Keegan. Minutter gik der, inden England fik scoret første gang. De har været den klart dominerende part. Det har foreløbig knebet for danskerne at få høj navnlig over sit midtbanespil. Det er svært, fordi de engelske midtbanespillere er uhyre flittige, angriber vores spillere og kommer imellem deres kombinationer hele tiden. Ja, linjevogteren sagde Jonsberg, men dommer Prokop målspark. Eller måske frispark. Lerby, Carsten Nielsen. Flemming Lund. Allan Simonsen med derude. Og så Per Røntved gået med inde på midten. Benny Nielsen, der snublede. Der var ikke en, der rørte ham. Så vidt jeg kunne se i hvert fald. Koppel. Og han laver frispark imod Frank Arnesen. Arnesen, han har fået Søren Lerby med her på venstrefløjen. Simonsen. Ja, han var lige ved, selvom han lå ned Allan Simonsen og få scoret. Det viser hans klasse. Han skal appellere for straffespark, men jeg tror nu altså ikke, der var det. Voldsom pibekoncert. Lad os prøve at se her, Allan Simonsen. Ja, han løber faktisk selv ind i Phil Neal. Og her var det så Peter Barnes, der skød. Kendt som en sikker og konsekvent dommer, den 39-årige Prokop.
Igen frispark mod Kevin Keegan. Flemming Lund og Kevin Keegan har mødtes en enkelt gang i den tyske Bundesliga. Vi har Flemming Lund her med nummer 7. Det var på Flemming Lunds hjemmebane. Der har han ikke til opgave at gå i luften. Keegan igen! Dave Watson hættede direkte ned til Kevin Keegan, og 2-0 efter 22 minutter. Her kommer frisparket fra Brooking. Nummer 5, Dave Watson, umarkeret, og Keegan kommer der. 2-0. Ja, inden for 4 minutter har han nu bragt sin totale målscore for det engelske landshold op på 11 mål, Kevin Keegan. Og naturligvis jubel blandt de 2.000 englændere. Utrolig præcise frispark fra Trevor Brooking. Han har lagt op til begge mål med sine frispark. Står i ryggen mod Jørgen Christensen og dansk frispark. Position, der kunne være mad for Per Røntveds venstre ben. Ray Clemens dirigerer forsvaret. Allan Simonsen nummer 9. Benny Nielsen med nummer 10 ved bolden. Og Per Røntved og Carsten Nielsen. Benny Nielsen. Søren Lerby, og så er der straffespark. Løjbed. Niel mod Søren Lerby. Dejlig smart dribling, han havde Lerby i feltet, og Niel kom for sent med taklingen. Lad os prøve at se her. Der er Søren Lerby ind i straffesparkfeltet, og der kommer Niel og sender ben. Klart straffespark. Om man ikke Per Røntved skal sparke, eller måske Carsten Nielsen. Nej, det bliver Allan Simonsen. Allan Simonsen foreløbig topscorer på det danske hold sammen med Røntved. De har været scoret 9 mål i deres karriere. Det er Allan Simonsens 17. landskamper her, altså chancen for at runde de 10 mål. Og reducering til 1-2 efter 24 minutters spil. Sikker scoring helt ude ved målstolpen. Godt, Allan Simonsen. Som sagt, Allan Simonsens 10. landskampmål. Og Latford scorer ved redning af Bjørn Jensen. Kæmpe chance igen til England. Vi prøver at se her, Latford. Ja, det er målstolpen, men der tager bolden. Peter Barnes. Og det fjerde engelske hjørnespark. En farlig hovedspillet herinde, og det ved danskerne. Det skal markeres ualmindeligt tæt. Steve Koppel. Barnes. Det ligger rigtigt de engelske højrebolde. De ligger sådan, så Bjørn Jensen ikke kan nå ud til dem. Spillet godt og vel 25 minutter, og altså stillingen 2-1 til England.
Christensen nummer 11. Og Frank Arnesen er med. Og udligning! Et glimrende dansk mål. Netop det snævre spil inde i det engelske straffesparkfelt. Ikke op i luften med den, men prøv at se her Jørgen Christensen. Frank Arnesen i baggrunden er gået med i hullet. Hurtig dribling. Og det var Frank Arnesens andet landskampmål. 2-2. Frank Arnesen var jo med i Norge i juni måned og scorede det egentlige danske mål, der gav sejr 1-0. Virkelig en dejlig overraskelse her. Ja, inden for 9 minutter, 4 mål. Det er virkelig god underholdning for 48.000 tilskuere. Søren Lerby. Søren Lerby med nummer 5. Ikke noget. Han inviterer selv til den obstruktion, siger dommer Prokop. Og det er nok rigtigt. Benny Nielsen. Og for frispark. Det er virkelig, det er topunderholdning det her. Det klarede sig godt for professionelle fra ind- og udland. Og dejlig stemning. Christensen, der står ved bolden. Benny Nielsen med nummer 10. Simonsen. Benny Nielsen. Der ligger Søren Lerby. Carsten Nielsen inde på midten. Jørgen Christensen. Offside. Igen. Skyggen Flemming Lund efter ham. Og det 5. engelske hjørnespark. Vi har endnu ikke haft nogen, der har spillet knap en halv time af første halvleg. Underholdende halv time. Og pas så på, det er Broking, der skal sparke. Nej, det bliver Barnes. Fløjtet for frispark imod Birger Jensen. Frank Arnesen. Dynamo på midtbanen, Frank Arnesen. Kommer Carsten Nielsen. Og der kommer Jørgen Christensen. Og det er det første danske hjørnespark efter en halv time. De har fået kolossal selvtillid, danskerne, efter at have fået reduceret og udlignet, og opdaget, at de absolut ikke er overmennesker, disse engelske superstjerner. Benny Nielsen. Så er der kun 2 mand hjemme i forsvaret. Keegan. Flemming Lund efter ham. Og det må give advarsel til Flemming Lund, det der. Det er bevidst, han gør det. Han ved, at der ikke er ret mange hjemme i forsvaret. Kaster sig ned over bolden og tager den med hånden. Og slipper den derfor advarsel.
Se, han kan ikke nå ud til de bolde, Birger Jensen. Forsøgte endnu en gang. Det ligger perfekt, de høje bolde, navnlig fra Trevor Brooking. Barnes. Røntved. Benny Nielsen, Frank Arnesen er gået med i hullet fremme. Både Frank Arnesen og Allan Simonsen, der skælder lidt ud på Benny Nielsen. Placeret bedre, synes de. Jørgen Christensen nummer 11 er godt placeret. Alright. Hvis man ikke våger noget, vinder man heller ikke noget. Ja, Søren Lerby har fat i toppen. Kigger ligesom Allan Simonsen over det hele. Offside, Benny Nielsen. Og Ashford. Wilkins. Kobbel nummer 8. Phil Kobbel igen. Og den ligger af Birger Jensen. Nielsen holdt lidt på den, vent på nogle medspillere. Røntved kommer med nu. Det er han. Jeg misforstår hinanden, Røntved og Allan Simonsen. På Trevor Brooking. Der mangler 10 minutter af første halvleg. Stillingen 2-2. God underholdning, som det var forventet, har det været mellem disse to hold. Ja, nogle af Europas bedste fodboldspillere. Simonsen. Benny Nielsen. Simonsen, Jørgen Christensen med fremme. Allan Simonsen. Og til bolden. Stussede på en ujævnhed lige foran Allan Simonsen, da han ville spille den videre. Gode, hurtige danske kontraangreb. Netop det, der er det rigtige mod et hold som det engelske. Et hold af hurtigløbere og også et hold af spillere, der gerne går med frem og angriber. Som Hughes her. Keegan overtager. Mildt. Dansk indkast. Kan de høre takfast Danmark. Sådan lød det også, da vi slog Sverige herinde for godt og vel en måned siden. En virkelig god publikumsstøtte. Nødvendigt. Og så er det Benny Nielsen og Jørgen Christensen.
Ja, der er vinket og fløjtet for offside. Det havde ikke været tilfældet, hvis... Ja, der er offside, fordi Benny Nielsen overlader bolden til Jørgen Christensen. Han gået selv, Benny, så havde der ikke kunnet fløjtes for offside. Jørgen Christensen humper i øjeblikket ud mod sidelinjen. Arnesen. Der ligger Jørgen Christensen. Ja, det er absolut ikke hverdagskost for Ray Clemens, som måtte lade 2 mål gå ind. Det er der faktisk kun scoret mod ham i den engelske ligas første 6 runder. Liverpool fører ligaen med 6 sejre og 12 point, og har selv scoret 20, og der er kun gået 2 mål ind hos Clemens. Så det er absolut ikke noget, han bryder sig om. Det der er sket her. Carsten Nielsen. Han står over til venstrebenet. Allan Simonsen. Ja, der kommer Frank Arnesen. Og Benny Nielsen er tæt på. De er farlige, danskerne, hver gang de angriber. Nej, ja, han kommer fra offsiden, Jørgen Christensen. Han 37. landskamp, den 29-årige Ray Clemens spiller. Søren Lerby der er med. Allan Simonsen. Frispark. Ray Wilkins. Chelsea spiller. Frank Arnesen. Brooking frem til Latchford, der er alene med Henning Munk Jensen. Der kommer Koppel helt over i højre side. Og Søren Lerby giver hjørnespark. Han har haft 12 Søren Lerby her i sin 5. landskamp. Han har klaret sig aldeles fortrinligt. Peter Barnes, der er oversparket med venstre ben i højre side. Bak Bjørn Jensen. Godt set af Carsten Nielsen til Flemming Lund. Og så er der frispark. Det var Dave Watson, der var oppe for en advarsel. Kampens første advarsel. Jeg var lidt tvivl om Dave Watson inden denne kamp. Han havde skadet et stykke tid, men er netop blevet i orden, og Englands manager Ron Greenwood tog vågestykket og tog ham med. Lerby. Jørgen Christensen. Henning Munk Jensen lige til Brooking. Og der kommer Peter Barnes.
Brooking. Også skudfarlig er han, Brooking. Det var ham, der skaffede England 2-0 mod Italien. Den sejr, der ikke var stor nok til, at England ville kvalificere sig til slutrunden om verdensmesterskabet i Argentina. Ja, Danmark spiller i øjeblikket på at holde på bolden, gå til pausen med 2-2. De sidste 3 minutter skal der holdes på bolden. Et enormt moralsk rygstød efter at have været bagud med 0-2 inden for bare 4 minutter. Så at komme op og få udlignet. Frispark. Uren tackling af Latchford mod Flemming Nielsen. Flemming Lund ud til Allan Simonsen. Mærke til Allan Simonsen hele tiden i bevægelse, hele tiden søgende en position, hvor der kan afleveres til ham. Det burde nok have været dansk indkast, det her. Vils. Brooking alene. Og stor redning af Birger Jensen. Godt han ikke fik bedre arm på den Brooking. Totalt umarkeret. Ja. Jørgen Christensen har ikke bide ord til overs for Ray Wilkins. Man kan se 1 minut mangler der første halvleg. Uafgjort 2-2. Dejlige resultater at gå til pause med for Danmark. Der mangler 5-10 sekunder af første halvleg. Det gør der ikke engang. Der går dommer Prokop hen og henter bolden fra Flemming Lund. De første 45 minutter er afsluttet. Målscorer, en af dem fra Danmark, Allan Simonsen, og vel nok også vores flittigste og bedste spiller i første halvleg, men en god indsats af samtlige danskere i de første 45 minutter. Uafgjort 2-2. Et flot resultat efter første halvleg. Vi vender tilbage til anden halvleg om et øjeblik. Og lad os så håbe, at vi kan fortsætte underholdningen i de sidste 45 minutter. Desværre har pausen, som vi jo altså har strøget, været præget af den lidt kedelige pauseunderholdning, man er vant til fra engelsk fodbold. Urolige elementer på tilskuerpladserne blandt de engelske tilskuere. Politiet har måttet gribe ind herover i bagmålet ved Østre Allé. Der er en tredobling af den normale politistyrke herude, omkring 40 mand, og flere har jeg fået at vide er klar på stationerne i nærheden her. Frispark imod nummer 8, Steve Koppel. Englænderne har, så vidt jeg kan se, ikke foretaget udskiftninger i pausen. Men det er nok et spørgsmål om ikke nummer 4, Ray Wilkins, på et tidspunkt bliver skiftet ud med Ray Kennedy, som ikke rigtig fyldt noget på den engelske midtbane i første halvleg. Wilkins til Brooking. Simonsen er nede. Og Flemming Lund. Flemming Nielsen.
Christensen i højre side. Og det er inde på midten, der er offside. Det er Allan Hansen inde på midten, der er offside. Jeg prøver at se, at linjevogteren har flaget vandret. Det betyder, at det er inde på midten. Han løftede det i vejret. Havde det været over i modsat side, og havde han sænket det, havde det været i denne side, hvor han selv står. Det var Allan Hansen, der var lige hurtigt nok frem inde på midten. Ikke Flemming Lund. Frispark af Flemming Nielsen mod Peter Barnes. Mills. Steve Koppel. Kigger med Latchford inde på midten. Og også Watson, som sædvanligt med fejlen nummer 5. Det er sikkert lagt mærke til i første halvleg, at det ikke det engelske spil, der bliver spillet, som vi er vant til at se fra de engelske tipskampe. Det Ron Greenwood, manageren, forsøger at få skabt på det engelske landshold, er en stil lidt i retning af Liverpools, blandingen af den europæisk kontinentale stil, som englænderne kalder den, og så den typiske engelske. Altså ikke disse høje, tilfældige, fantasiløse afleveringer frem i straffesparkfeltet. Vi forsøger indimellem sænke tempoet, variere tempoet. Allan Simonsen. Allan Hansen med på midten. Der. Og så Flemming Lund med. Frank Arnesen, der forsøger. Frispark af Jørgen Christensen. Farligt spil. Brooking nummer 10. Carsten Nielsen der efter ham. Det er det 7. engelske hjørnespark i kampen mod 1 til Danmark. Og så skal de passe på derinde igen. Hjørnespark væk fra Birger Jensens rækkevidde. Brooking. Og der er scoret. Bob Latchford. Et grimt kiks i det danske forsvar. Igen var det en aflevering fra Brooking, der førte til scoringen. Keegan, og så kommer Latchford helt tilfældigt forbi Henning Munk Jensen. 3-2 til England. Det var hans andet landskampmål, Bob Latchford, i hans 4. landskamp. Røntved, hvor anfører er ude og snakke med linjevogteren i øjeblikket, vil have offside. Det synes jeg ikke. Der var måske hånd på bolden, som Allan Simonsen prøver at fortælle dommer Brokop, men kendelsen er faldet. 3-2 til England efter 6 minutter spil i anden halvleg. Carsten Nielsen. Ja, det er finregner i Idrætsparken, og bolden er blevet våd og glat. Det er banen også. Lad os håbe, at spillerne i pausen har skiftet støvler.
Søren Lerby. På ham nu, Trevor Brooking. Tackling af Flemming Nielsen der. Lund. Latchford alene med Henning Munk Jensen på Jules lange fremlæg. Stoksim, en direkte frispark til danskerne. Ærgerligt med den start på anden halvleg. Jeg håber, at vores spillere har den samme evne som i første halvleg til at komme igen. Carsten Nielsen. Christensen. Flemming Lund går med her i højre side. Lægger Jørgen Christensen. Det er en nærmest genial detalje, det er Kevin Keegan til sin tidligere klubkammerat. Ray Clemens. Wilkins. Brooking. Latchford. Barnes nummer 11. Det er godt, Flemming Nielsen. Spillede godt og solidt på højre bakpladsen. Keegan. Ray Wilkins. Og den ordnede Henning Munk Jensen med brystkassen. Hyggeligt hurtige engelske kombinationer i det danske straffesparkfelt. Keegan. Koppel. Det er godt drejet ind, men der er fløjtet for inden. Start lige brystkassen frem der på Latchford. Men bolden havde været over baglinjen inden afleveringen faldt. Simonsen. Han skulle have Flemming Nielsen med på højre fløj. Intet, der er bold imellem i den tackling der. Brooking. Allan Simonsen.
Vældig, vældig godt taget med sig, den bold af Allan Simonsen. Men Mick Mills havde øjnet for ham. Ja, hvis ikke disse råb taktfast ned mod danskerne skulle give dem selvtillid, så er der intet, der kan det. Jørgen Christensen. Noget. Spiller bolden, Mick Mills, men den har været over baglinjen til dansk hjørnespark. Han har spillet bolden, da han uforvarende efter min mening kommer til at fælde Jørgen Christensen. Men dansk hjørnespark skal Per Røntved frem som hovedstødstrussel. På vej ind i feltet nu. Carsten Nielsen også en hovedstødstrussel. Jørgen Christensen. Carsten Nielsen er gået fri ind i feltet. Godt, Kenny Moe Jebsen. Carsten Nielsen. Carsten Nielsen. Glimrende dansk spiller af Jørgen Christensen og Carsten Nielsen. Hurtigt 1-2 bandespil. Prøv at se her. Typisk tysk spil. Carsten, der ser Jørgen Christensen. Jørgen Christensen med det samme. Carsten i fuldt løb. Og det er millimeter, det drejer sig om det der. Ærgerligt. Ja, han giver Danmark frispark, David Brokoff. Jeg synes faktisk, de to englænder taklede hinanden. Det er til gengæld en advarsel til Watson måske, og det betyder i hvert fald udvisning. Bolden var ikke engang i nærheden, der er nedlagt Carsten Nielsen. Men Watson har en advarsel fra første halvleg, men slipper i denne situation. Men jeg var næsten hårdere end den, han fik advarsel for i første halvleg. Keegan, frispark imod Jørgen Christensen, og var alt for sent med sin tackling. Mod Frank Andersen, ja, ikke Jørgen Christensen, Frank Andersen. Jørgen Christensen, der skal sparke, står til venstre i billedet. Søren Lerby. Hansen, nummer 14. Jeg lægger mærke til, at de er sårbare inde i midterforsvaret hos Watson og Hughes, englænderne. Det er, hvor små, hurtige folk har sine chancer. Barnes. Weber har en kæmpet og bestilt noget. Frank Andersen.
fantastisk hurtigt rykker Kevin Keegan hen til nærmeste målstolpe, og der faldt så Brokings aflevering. Eminent samarbejde, vi har set mellem de to. Lars Nielsen. Simonsen, Frank Arnesen med på midten. Der kommer Flemming Lund. Simonsen. Koppel. Keegan. Offside. Offside inden scoringen. Stadigvæk et uhyggeligt højt tempo, englænderne kører i. Lad os håbe, at vores spillere kan følge med. Forudsætningen for det er, at vi selv sænker tempoet, når vi har bolden. Fløjtet for offside mod Jørgen Christensen. Der står der med nummer 11. Keegan Flemming Lund. Klar over, hvor han har sidelinjen fra Arnesen. Finder på selve linjen. Fløjtet for offside imod Peter Barnes. Der har spillet 21 minutter af anden halvleg, og englænderne altså foran med 3-2 på det ærgerlige mål af Bob Latchford efter 6 minutter. Godt set af Arnesen til Røntved. Latford spænder ben imod Henning Munk Jensen. Men hjørnespark nummer 9 til England. Og igen er det Broking med sine følte venstrebensskud. Wilkins. Han er en af 4 brødre, der spiller fodbold i øvrigt, Wilkins. Og nok den mest talentfulde af dem. Bare 21 år og allerede i
gang med sin 16. landskamp. Bolden forsvundet på tilskuerpladserne. Kommer David Prokop forlanger en anden. Simonsen. Carsten Nielsen går med ind i straffesparkfeltet. Lund er også med her. Allan Hansen. Det er farligt at drible der, når hele vores midtbane er gået med. Offside. Har været kolossalt offensiv i anden halvleg, Carsten Nielsen. Hele tiden med fremme luerne på hovedstødschancen. Emil. Og så Arnesen med 3 forsvar og 2 angribere med fremme. Se med det samme englænderne i fuld bevægelse, klar til nyt angreb. Den kigger. Der kommer Wilkins. Det kører ikke for Allan Hansen endnu, befinder sig åbenbart ikke rigtig godt på den våde bane. Allan Simonsen, han er alene. Ja. Er det svært at få en målmand boldene her på de flade bolde på den våde bane? Det er rigtig taktik at forsøge med langskud. Der mangler 19 minutter af kampen. Stillingen stadig 3-2 til England. Et godt engelsk landshold. Det er absolut et hold, vi kan tillade os at tabe til. Vi har netop fået at vide, at der er 47.600 tilskuere. Det er så godt som, hvad der kan stoppes ind her. Peter Barnes. Lidt nærmere trekantssammenføjningen, så tror jeg ikke, Bjørn Jensen er noget. Keegan. Brooking. Så der ligger Latford. Og Barnes. Og Sten Koppel, der skød. Og heldet absolut med vort forsvar. Der kommer han. Skal være meget omhyggelige med afleveringerne på det danske hold. De er dynende hurtigt fremme, Koppel og Keegan. Mindste fejl fra forsvaret.
Rooking, ikke offside. Han er offside. Frank Andersen ligger og lurer lige på grænsen, og ja, skal vi sige 25 cm offside, men det er lige ude for, hvor linjevogteren står. Den er korrekt, den kendelse. Godt noget ud af Birger Jensen helt nede ved stolpen på skuddet fra Latchford, som ramte Henning Munk Jensen, tror jeg, på vej. Prøv at se her. Snitter lige Henning Munk, men Birger får lige fingrene neglene på. På Latchford nummer 9. Forsvaret er uhyggeligt sårbar over for disse skruede hjørnespark. Rigtig grimmer han med at gøre. Som vi kan se, mangler der et kvarter. Stillingen er der ikke rigtig noget at gøre ved. Til gengæld offside mod Latchford, som det var manden, der har bragt England foran. Og læg mærke til, hvordan det begynder at knibe med de danske markeringer på midtbanen. Keegan til Barnes. Rooking. Latchford. Godt noget frem af Birger Jensen, eller scorer Keegan, tror jeg. Bedre engelske fysik begynder at gøre sig gældende nu i det sidste kvarter. Det er ikke til at se, at de har spillet. Der er fløjtet for offside.
Knap 12 minutter mangler der af kampen. Stadig 3-2 til England. Så Christensen indkast til Flemming Lund. Jeg prøver at se Trevor Booking nu nede og hjælpe forsvaret. Han har været den helt store spiller, synes jeg, på det engelske hold. Måske sammen med Keegan. Keegan for hans kolossale arbejdsindsats på midtbanen. Brooking hele tiden med det kølige overblik, dejlige følte afleveringer og flittig både i angreb og forsvar. En af de bedste danskere, Frank Arnesen, også kolossalt flittig. Lund. Allan Hansen. 3 mand ind i strafbakfeltet. Ja, det er et frækt skud af Allan Hansen. Bolden tager målstolpen, og derfor målspark. Og Christensen vil have Ray Clemens skal have rørt den. Jeg er ikke sikker på, at han gør det længere. Under ham. Shooter lige over. Lashford. Hughes. Jørgen Christensen ser ikke Niel der. Så får der for benspænd. Kommer Booker. Laurent vil få spillet bolden, men spænder samtidig ben for Brooking. Ellers været en absolut rimeligt fair kamp, og jeg synes også, dommer David Prokop, eller Adolf Prokop, har haft udmærket greb om det hele. Viggo Jensen kommer på halvdistance der. Keegan. Andersen. Og der kommer så Allan Hansen. Bolden hopper forkert til ham, da han kommer stormende på en dejlig aflevering fra Andersen. Prøv at se her. Ser Allan Hansen inde på midten. Og den smutter på ydersiden af hans støvle. Ja, de tager det med ro, englænderne. Føler tilsyneladende en sejr inden for rækkevidde med bare 7 minutter igen. Keegan. Kommer Brooking.
Og igen var det Latchford. Kommer O'Neill. Et pakskud. Pakskud af bakken Phil Neal, og dermed England foran 4-2 her, bare 6 minutter før tid. Ingen chance for Birger Jensen. Det var Niels tredje landskampsmål. Han er normalt straffesparkskytte. Man kan altså også udefra. Og det andet er hans 3 mål, som er scoret uden at være på straffespark. Lidt ærgerlig afslutning for danskerne, som ellers har gjort det så fortrinligt her, synes jeg. Røntved. Ja, med højre benet, Røntved. Jeg vidste om ikke, det er det første af hans nu 10 landskampmål, som er scoret med højre benet. Fortrinligt set af Flemming Lund. Dejligt skud. Dejligt skud. Helt op i målhjørnet. Ja, så kan danskerne vel lige så godt i de sidste 5 minutter kaste alt på et bræt. Nu må de op og have udlignet. Det er det mindste, vi bør have på hjemmebane. Ja, så er det hyggeligt stærkt engelsk hold, det her. Keegan når ikke den der. Per Røntved med frem igen. Mark Christensen. Det er svært her at få bolden under kontrol. Der er 4 englænder mod Henning Munk Jensen og Birger Jensen. Det er faren ved at kaste alt på et bræt, der er Kevin Keegan. Og får frispark lige på kanten af straffesparkfeltet. Røntved kom stormende på tværs. Fejede benene væk under Keegan. Per Keegan. Og der kommer Røntved. Det er det lille, korte træk, han tager bagud, Kevin Keegan, der gør, at Røntveds eftertakling bliver så hård, som den gør. Og et alvorligt smæk over anklen, Keegan. Prøv at se her. Der tager han så det skarpe træk bagud. Det han er så velkendt for. Kommer ikke selv med, og derved kommer Røntved til at fælde ham. Han har haft kolossal betydning for det engelske hold, Kevin Keegan. Siden sin tilbagekomst sidste år, da England skulle møde Italien på Wembley, hvor han scorede 1 mål, lagde op til et andet. Her har han scoret 2 mål og været med i så godt som alt, hvad der har foregået angrebsmæssigt fra engelsk side, sammen med nummer 10, Trevor Brooking, der står også ved bolden. Nummer 4, Ray Wilkins, nummer 11, Peter Barnes, 4 mand ved bolden. Frispark. Keegan. Og der bliver fløjtet for farligt spil mod det danske forsvar af Tommer Prokop. 1,5 minut har vi til at få udlignet.
Arnesen. Jørgen Christensen. Og det var Carsten Nielsen, der var lige ved at komme foran Mick Mills. Dansk hjørnespark nummer 3 i kampen. Kører på sidste minut, måske er der lagt lidt tid til, da Kevin Keegan var skadet. Og det var Peter Barnes og engelsk hjørnespark. Og vi må vel nok konstatere, at her er det ved at ske for vort hold, men efter en heroisk indsats mod et virkelig stærkt engelsk hold. Hold, der har vist, at engelsk fodbold er på vej op i international topklasse igen efter 8 år uden for rampelyset. Bolden havde været over baglinjen, inden Bjørn Jensen rørte den. Tiden er udløbet nu på mit stopur, og nu er det kun dommerens tid, vi kører på. Ved englænderne. Holder på bolden. Og her er det så forbi. Engelsk sejr på 4-3 over Danmark, men jeg synes efter vældig god underholdning, hvor nok englænderne i anden halvleg fik det overtag, man egentlig havde forventet, at de ville have igennem hele kampen. 2-0 var de foran, var ikke i stand til at holde fast på det. Allan Simonsen reducerede på straffespark, Frank Arnesen udlignede, og Danmark kunne altså gå til pausen med 2-2. England kom foran 4-2 her, men Røntved fik reduceret til 3-4. En dejlig kamp, og der er lagt op til nye spændende kampe i Europaturneringen fremover. Næste år skal vi jo møde England på selveste Wembley og være sikre på, at vi også der stiller med det bedste landshold, der overhovedet kan stilles. Men med 4-3 til England siger vi farvel og tak for i aften fra Københavns Idrætspark.